Det jeg som arbejdsgiver får ud af at sende vores yngre medarbejdere på plus 2, det er, at jeg får nogle rigtig nysgerrige medarbejdere ud af det. Det bliver robuste medarbejdere, der forstår byggeriets kompleksitet. Vi har været med fra starten af plus 2, og vi valgte at sende de første to medarbejdere afsted, da uddannelsen var på pilotstadiet, og så har vi fortsat lige siden. Og vi har rigtig gode erfaringer med det. Vi har de næste medarbejdere, der skal afsted, og vi har medarbejdere, der er afsted lige nu. Og det er både medarbejdere, der sidder i salg, PQ og salg, og det er også landskabsarkitekter, og det er almindelige bygningsarkitekter. Den enkelte medarbejder får rigtig meget ud af plus 2, blandt andet et kendskab. Altså man kan kalde det den røde tråd igennem det hele, fra en opstart på en opgave til det færdige resultat, står der. Det casebaserede arbejde, som plus 2 jo også lærer os rigtig meget om, det kan bruges i enhver opgave. Fordi vi arbejder jo casebaseret, og vi arbejder i projektorganisationer og teams hele tiden. Det være sig en bygherre, det være sig ingeniører, landskabsarkitekter, bygningsarkitekter, entreprenører osv. Til jer, der sidder og overvejer at sende jeres yngre medarbejdere afsted på plus 2, der kan jeg kun opfordre til det. I får nogle solide, robuste medarbejdere hjem igen, der har fået afmystificeret faget som sådan. Og hjemme på tegnestuen er der mulighed for at tale med kollegaer, der sidder i de andre faser på tegnestuen. Så det er super godt. Jeg kan kun anbefale det.